Bogen hedder Aspe Dæmonhuden, og er skrevet Mette Finderup og illustreret Christian Guldager. Bogen handler om Victor, som er alkemistlærling hos en, der hedder Marvin. En dag kom han til at springe Marvins laboratorium i luften, som ikke var meningen. Han bliver derfor solgt til en troldkvinde, som hedder Rina, som henter ham i en karret og kører ham ud til hendes gods, som hedder Ulvelsom. Der bor så tre andre børn, som hedder Alin, Pilo og Ene. Han ved, hvad han skal derude, men han tror i hvert fald, at han skal ud på eventyr. Vi giver bogen 5 ud af 6 stjerner. Vi synes, bogen er fra 9 til 12 år, og den er mest for drenge og piger. Genren er fantasy og foregår i middelalderen med nogle overnaturlige ting.